Det er da jeg holder op på taget. They see me trolling. They hate it. Kan du se mig, Joey? Nej, men jeg er lige travlt med at finde de der svin, når de kommer op. Jeg kan se dig nede på minimappet. Ja. Daniel, jeg kører den her jeep ned i tunnelen. Objective Bravo. Du kommer ikke op igen. Dårlig idé. Hey, der er en, der skyder på mig hernede fra. Ha, det er virkelig Magnus. Er du døde? Nej, jeg kan ikke nå at dræbe dem herfra. Jeg kan ikke nå at dræbe Magnus herfra, Daniel. Skynd dig ned og knife ham eller eller andet. Hvor er han? Ja, hernede i hullet. Kom op. Jeg fik Mikkel nu. Det er kun Magnus tilbage hernede. De er nede i, eller hvad? LOL, jeg løb til alle tre, mand. Fuck, de var fire hernede. LOL. Snap star. Five kills, man. Joey, lad mig være. Bare fordi jeg er famous, behøver du ikke at komme ind. LOL, det kan jeg ikke se, at du skal. Nej, jeg er på det gale hold. Ja, du er så. Ej, jeg vil skifte. Skift team. Team så fuld. Hold dog kæft. Han holder basse. Han holder basse, motherfucker. Jeg klipper bare det der samme sidste show, man. Ja. Kan man køre ud? Nå, jeg troede lige, du var fucking ud af kanten. Abraham, du kan det hele, den her. Prøv se. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Jo, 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 jo. Let og elegant. Jo, jo, jo. Ja, ja. Hey, der er tanket. Sidder du på min højre side? Ja. Okay. Det er den. Ja. What? Hello, motherfucker. Godt. Øj, der er flere der. Der er helt smut. Vi bliver nok på. Jeg fik Mikkel med chopper, Daniel. Jeg kan ikke styre. Nej, det er du. Okay. Der er mig. Lad os chopper lige foran. Ja, ser ham. Sådan, Daniel! Kom, Mikkel! Jeg fik Mikkel! Det var Magnus, var det ikke? Jo, det tror jeg, jeg fik Mikkel. Der løber en ind på C. Hvor fanden er de så? Høj, chopper de til venstre for os. Ja, ser dem. Jeg chaser. Kan de hoppe ud? Double kill. Jeg fik en. Jeg tror, den anden døde. Ja, yeah, han ligger der. Sådan! Yeah. Kom, Mikkel! Jeg fik Mikkel! Det var Magnus, var det ikke? Damn! Jeg sidder oppe på C. Hvis der kommer nogen op, så dør de. Yes, jeg fik Magnus igen. Og hans butt buddy. Ej, så var der helt tilbage, jeg kan se. Diablo. Sådan der, nu har der den perfekt, så jeg kan skyde alle hop.